Og sådan lidt den historie. Men mor, fandt du så stadig tidsmaskinen? Altså, jeg fortalte i hvert fald ikke nogen om den. Jeg prøvede virkelig lang tid at være rolig og uopfindsom og yndig. Og det lykkedes så godt, at jeg blev så kedelig, så jeg ikke kunne holde mig selv ud, og heller ikke far. Jeg blev nærmest lige så kedelig som mormor og morfar i den der version, du heldigvis aldrig har mødt. Og så, så fandt jeg på en tilføjelse. Hvilken til? Prøv at se her. Det ligner en lommelygte af en art. Ja, det er det ikke. Ja. Så jeg kalder den Ctrl Z. Ctrl Z. Så hvis noget går galt. Hvis noget går galt. Så ja, altså nu er den ikke forbundet med tidsrejsemodulet. Men hvis noget går galt, for eksempel, hvis onkel Birk pludselig ikke er der mere. Eller hvis der udbryder en tredje verdenskrig. Hvad? Bare hypotetisk, ja? Mor. Ja. Men nå, den virker altså. Ja, den virker. Så. Og så rykker den en tidsrejse tilbage. Smart. Skal du så ikke have en Nobelpris? Den her, den er det hemmeligste i verden, okay? Men det er skandaløst. Det er verdens sjoveste og mest spændende julerejse, der er far. Du skal bare ikke sige noget til ham, før vi åbner pakker. Skal vi få ham til at åbne den først?